40 år. Den lever endnu, sagen om Jyllandspostens Muhammed-tegninger. Her i den seneste udgave af det franske ugemagasin L'Express konstaterer karikaturtegneren Planty, at de danske tegnere lavede en fejl ved at gå for aggressivt til værks. Selv tegnede Planty efter terrorangrebet i London en turban formet som en bombe, uden at det gav problemer. Forklaringen er ifølge den franske tegner, at han gik efter islamismen, ikke profeten Muhammed. Hvordan islamisterne så lige fik gennemskud den forskel, ja, det melder historien desværre ikke noget om. Tak for i aften. Mindre kyllingefarme som denne er ved at være en saga blot. Millioner af bønder over hele verden er blevet tvunget ud af markedet. Især i den tredje verden er det en katastrofe for alle dem, der havde investeret i moderne teknologi. Trods ekstremt lave lønninger kan de ikke konkurrere med frosne importerede kyllinger fra den rige verden, der på markedet sælges for det halve af, hvad de lokale koster. Globaliseringen har medført, at de fattige lande har måttet afvikle deres toldbeskyttelse og nu bliver oversvømmet af billige importvarer fra den rige verden. Trafikken den anden vej består mest af færdigretter, der på grund af de ekstremt lave lønninger har erobret de vestlige markeder. Råvarerne til denne produktion kommer fra enorme hønserier, der tilsyneladende er sterile og dermed sikre. I Asien har nogle få storproducenter slået de små og mellemstore ud af markedet og har i dag opnået en monopolagtig stilling, ikke blot i deres hjemlande, men også på verdensplan. Det er ikke blot sket gennem almindelig konkurrence. En af storproducenternes vigtigste allierede har været den frygtede fugleinfluenza, der førte til, at millioner og atter millioner af fritgående kyllinger blev slået ned. Men selvom det hele her ser sterilt ud, er der ofte tale om en falsk sikkerhed. For at efterkomme den store efterspørgsel har denne thailandske gigant i al hemmelighed opbygget et net af underleverandører. Deres produktion er lige så usikker som den, der var hos de småbønder, der er blevet slået ud af markedet. Men løbet er kørt. Globalisering er blevet til monopolisering. Velkommen til Udefra. Den norske Nobelkomité har sendt et kraftigt signal med årets fredspris. Ved at give den til Mohammed Yunus fra Bangladesh, har den belønnet hans kamp for at hjælpe fattige småbønder ud af elendigheden. At gøre dem selvforsynende og i stand til at brødføde sig selv og deres familier. Retten til at producere sine egne fødevarer burde være selvindlysende, men det er den ikke længere. Globaliseringen har medført, at en række gigantiske multinationale koncerner har sat sig godt og grundigt på markedet. De har kunnet udnytte, at Verdenshandelsorganisationen WTO har presset en lang række lande med en svag økonomi til at fjerne deres importtold. Dermed er markederne lagt vidt åbne, og her kan de små ikke konkurrere. Et særligt grelt tilfælde er markedet for kyllinger. Vores dokumentarfilm, der er lavet det franske Dog et Compagnie, går bag kulisserne i den benhårde branche. Nummer 1 på det globale kyllingemarked er den thailandske firmagruppe Karun Pokphand, eller blot CP, som den kaldes i det daglige. En af gruppens direktører er Mr. Xi. Han er ekspert i marketing og har ansvaret for det europæiske marked. Hans vigtigste prioritet er selskabets image. Mr. Antoine. Ja, ja. Please. Mr. Xis store ambition er, at hans gruppe skal blive verdens spisekammer. Firmaets reklamefilm sætter det hele på formel. Octoroon Pokemon Foods Public Company Limited, or CPF, is pleased to welcome you to this integrated poultry business overview. The demand for meat is increasing steadily in proportion to the rising numbers of the world's population. Meat is a source of protein that is essential for the healthy growth of a human being. This is especially true for chicken meat, due to its low fat content, high nutritional value, and excellent taste.
Mr. Xi viser rundt i firmaets kulisser. På grund af de strikte sanitære regler er det normalt ikke tilladt for nogle mennesker at komme indenfor på de enorme kyllingefarme. Men ingen regler uden undtagelse. Mr. Xi har tallene på rede hånd. 11 kyllinger per kvadratmeter. Det er 16.000 kyllinger i hver hønsegård, og dem er der 250 af. Altså opdrættes der her 4 millioner kyllinger samtidig. Tout est contrôlé via l'ordinateur. Il y a des capteurs partout, oui, ou s'il y a un mangeoire qui manque de nourriture, le capteur va le détecter et envoyer automatiquement la nourriture. Et alors là, on est très efficace, vous voyez. Pour élever 100 000 poulets, on a besoin d'une seule personne. En anonym person, som er lukket inde i et kontrolrum i 45 dage, gør i princippet hele arbejdet. Han er en slags fangevogter i en produktionscyklus, der bestemmes af teknologien og rentabiliteten. Depuis 3-4 ans, on est le premier. Avant, ce sont les Américains. On doit toujours investir, toujours construire des poulaillers super modernes. Parce que sinon, on ne peut pas concurrencer ni contre les Brésiliens, ni contre les Américains. Ils ont des matières premières de très bon marché. Et tandis que nous, on doit encore importer de Brésil, du soja ou de maïs. Det er virkelig en masseproduktion, der foregår her. Generation efter generation af kyllinger udklækkes og fodres med en hjemmelavet blanding. Det er et helt univers bag hermetisk lukkede døre. Og sådan bliver en almindelig kylling til en forarbejdet kylling. Hver dag bliver 700.000 fugle slagtet og skåret op. Alors là, chaque ligne a son produit spécifique suivant le besoin des clients. Par exemple, vous voyez, il y a la poitrine de poulet coupée en 1,7 cm de long. Et là, ça c'est le poids, ça doit être situé entre 23 et 29 grammes. C'est très précis. Par exemple, comme McDonald's ou bien le Burger King ou le Kentucky Fried Chicken, ils ont leurs produits spécifiques. Alors on doit absolument respecter de leur demande, sinon les produits seront rejetés. Den virkelige guldklump blandt alle disse reservedele er den såkaldte nugget. En nugget er en arketype inden for de globaliserede madvarer. Men denne industrielle gigant holder sig ikke bare til kyllingebusiness. Firmaets holdingselskab investerer i et hvert lovende marked, telefoni, fødevaredistribution, ja selv i tv-produktion. Hvad kyllingerne angår, så bliver 50.000 tons om året eksporteret til alle steder på kloden som færdigretter. C'est plus facile à vendre parce qu'on n'a pas de concurrents. Parce que les Français, les Européens, les Brésiliens ne savent pas fabriquer ça. Tandis qu'en poulet cru, ils sont très forts. C'est plus intéressant de vendre ça. Oui, oui. Surtout, ce sont des produits avec beaucoup de valeur ajoutée. Plus rentable, oui. Millioner af mennesker spiser kylling hver dag, uden at ane, hvor de kommer fra. Men ordene kylling og Thailand har en lidt dårlig klang i dag, for Thailand er et af de lande, der er blevet hårdest ramt af fugleinfluenza. Den truer kloden med en dødelig pandemi. Fugleinfluenzaen brød ud i 2003. Thailands regering benægtede i første omgang dens eksistens, men så beordrede den slagtning af millioner af fritgående fugle i hønsegårde landet over. Argumentet var risikoen for smitte fra trækfugle med den farlige virus.
670.000 små og mellemstore kyllingefarme blev med et slag sat ud af spillet. Denne avler havde 2.000 kyllinger. ครับนี่คือส่วนหนึ่งอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงไก่แล้วเขาไม่รู้ว่าไข้หวัดนกมันเป็นอะไรรู้แต่ว่าทางราชการสั่งมาก็จำกัดให้กำจัดก็คือว่าช่วงเพิ่นมาสร้างขากับมีแพทย์มาตรวจเพิ่นว่าพบเชื้อพบหยังนะครับก็เลยผู้เลี้ยงกับบ่ฮู้จักหรอกว่าพบเพิ่นให้สั่งให้จับก็เลยจับครับซึ่งตอนมาจับนี่ก็บ่มีสุดมีหยังมาจับครับแบบว่าจะคล้องคอกเขาจับเขาหยังเลยนะครับบ่มีสุดมาให้ป้องกันป้องหยังเลยครับก็จับกันเองครับไก่ก็พอท่านได้ตายบ่มีอาการหยังจักโตครับไก่ CP-selskabet blev ikke ramt. Begrundelsen var, at dets hønsegårde var afskåret fra den fri luft og derfor beskyttet mod smitte fra trækfugl. Senator Kajsak Tovavan er en af de få politikere, der har protesteret mod, hvad han kalder diskriminerende foranstaltninger. Thailand er, eller rettere var, dengang et demokrati, men et demokrati, der blev styret af ekstreme markedsideologer. The farmers have gone bankrupt and unable to compete. But the bigger companies like CP and others, they have their influences in the government. They even have people working within the cabinet of Mr. Thaksin's government. Which is the Prime Minister? Yes, the Prime Minister. Yes. Premierminister Thaksin, som netop er blevet afsat ved et militærkup, er her filmet midt under den alvorlige fugleinfluenza-krise. Han sidder i en Kentucky Fried Chicken-restaurant og spiser en kylling fra CP. Via de internationale medier vil han sende et beroligende budskab til firmaets udenlandske kunder. We want to tell them that it's safe. Don't be panicked by too much news. Panic. They don't have to be panicked. And then I'm there to bet my money, 3 million baht, if they were to die because of eating well-cooked chicken. Okay? As a result of the avian flu, the whole chicken production is now concentrated in big companies like CP, and now they have monopolized completely now the exports of this chicken. Hvad angår hans kyllingers sundhed, er der efter Mr. Xis opfattelse ingen grund til bekymring. Ici, on teste la bactérie pathogène avant d'envoyer les poulets aux abattoirs. Toutes les choses sont sous contrôle. Toutes les procédures, alors que depuis la fourniture des animaux jusqu'à l'abattage, jusqu'à la production. Et ça suffit à rassurer vos clients? On a du mal à le croire. Ah oui, c'est-à-dire que nos clients ne sont pas partis. Alors on peut dire qu'on a des nouveaux clients en plus à cause de cette maladie aviaire parce qu'ils ont plus de confiance en nous. C'est un comble. Oui, c'est un comble, oui. Parfois, alors le malheur est bon. I dag er der besøg af en vigtig kunde fra Europa. The customer is in this room. Yeah. Tesco, en stor britisk supermarkedskæde, har sendt en konsulent, der skal købe et betragteligt antal færdigretter. Nu er han her for at give instrukser. We need cutting it thinner so you get more of the surface cover. That's your choice. Right, you've got 3 size breasts, yeah? Yep. We side breast and then we cut. This way? Yeah, one way around. And then straight across? Yes. And do you take any off the width? Why don't you buy your chicken in Europe, for example? Well, I mean, the biggest thing would be cost. And then you look around factories like
this one or the one over in Korat, and then I think you'll find the world-class factories, you know, that with the standards and the amount of staff they have and the attention to detail, you don't get that in European factories. Really? No, you don't. สายตายังมีปีกองข้างเขียนอยู่เลยหัวหน้าดูด้วยจะได้ไหมเนี่ย10 บาทเขาดิคนขึ้นราววางปีให้เป็นระเบียบเลยนะปีข้างตัวเองเขียนหมดเร็วตัดเบรกได้แล้วปีก็ต้องช่วยกันทั้งหมดนะครับ 20.000 arbejdere er ansat i firmaet. De tjener den lokale minimumsløn. Det svarer til 23 kroner om dagen for 12 timers arbejde. Det er kun 3-4% af det europæiske lønniveau. Men hvad siger de ansatte til den løn? I overværelse af deres chef udtrykker de kun tilfredshed. งานก็ไม่หนักมากสบายแล้วก็หัวหน้าผู้จัดการดีหมดเลยค่ะแล้วพี่นายงาน มันยากไปไหมในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ยากค่ะพอใจมากดีมากด้วยค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าโรงงานนี้เป็นโรงงานที่สำรองสำหรับคนที่ตกงานแล้วก็สามารถทำอาชีพให้เราเลี้ยงครอบครัวได้เราดีมาก Hvordan ser det ud med fagforeninger, der kan varetage de ansattes interesser? Il n'y a pas de syndicat, oui, de syndicat, mais c'est sous une autre forme. De syndicat, c'est plutôt pour penser, alors que pour voir si la cuisine est bonne, ou bien alors il y a des voitures qui les emmènent, ou c'est plutôt de ce côté-là. Ils s'occupent de bien-être. C'est pas vraiment des syndicats. C'est pas vraiment alors que là, de syndicat qui est revendicatif, quoi. En Europe, si des ouvriers veulent travailler 1 heure ou 2 heures en plus, il faut discuter d'abord avec les syndicats. Et ça prend du temps. Ouais. Par exemple, ici, si on doit terminer un produit, et il reste une demi-heure ou bien 1 heure à terminer, en Europe, ça ne va pas. Il faut avoir une autre équipe, mais qui va seulement travailler pour une demi-heure ou 1 heure. Ici, c'est possible. Et ici, c'est possible. Den thailandske gigant stræber mod at erobre det europæiske kyllingemarked. Men i nogle lande er der stærk modstand. On a contacté le Carrefour en France et on dit oh non, pour le moment, pas de poulet thaïlandais. Vous pensez que vous arriverez à conquérir ces marchés un jour? Oui, avec la patience. On y arrivera. For hver dag rykker flodbølgen nærmere. Og Europa er ikke særlig velforberedt. Importen af færdigretter er blevet massiv. Men på markedet for ferske kyllinger yder de europæiske producenter stadig betragtelig modstand. Ouais, ça, on sent la pousse de plume, là. Là, oui, hein. I Europa er der en ekstra told på importerede ferske kyllinger. Det sætter for eksempel Frankrig i stand til imod alle odds og bevare en 5. plads blandt verdens kyllingeproducerende lande. Men hvor længe endnu? Gilles Hudpin er den øverste chef for LDC, den største af de franske producenter. Nous, en Europe, on doit se poser la question. Doit-on dépendre, oui ou non, des importations? Si on répond non, eh bien, on doit privilégier les productions européennes et la préférence communautaire et le faire savoir. Si on répond oui, eh bien, à ce moment-là, ça veut dire que si un jour il y a une crise sanitaire dans le monde et qu'on importe des produits avec,
Je ne sais pas, ça peut exister demain une maladie et tout, et les politiques, les hommes politiques auront une responsabilité. I den aktuelle situation er der en pointe i det argument. Fugleinfluenza er en reel trussel. Men tingene bliver stadig mere komplicerede, for det er en videnskabelig kendsgerning, indtil det modsatte måtte blive bevist, at virusen smitter fra dyr til dyr, og ikke via selve kødet. Såvel for europæiske firmaer som for den thailandske gigant, kan fugleinfluenzaen let blive et overbevisende argument, også på det økonomiske område. Thailand bliver lige nu holdt på afstand, men der er en anden modstander, Brasilien. Nous, c'est un combat de tous les jours. On n'est pas sûr de le gagner, mais on fera tout pour essayer de se battre pour le gagner. On essaie en France de se démarquer par rapport aux produits importés avec des cahiers des charges extrêmement précis où on défend le 4F, né en France, élevé en France, nourri 100% végétaux et transformé en France. Eh bien, je crois que le citoyen consommateur commence à y faire attention. Men udviser de franske industriledere ikke nogen form for samfundssind på dette felt? Frankrigs næststørste kyllingeproducent har udliciteret en del af sin produktion til Brasilien, hvor selskabet har købt 4 store farme til opdræt. Når kyllingerne herfra importeres til Frankrig, forsyner de supermarkederne med billige råvarer. Trods omkring 1000 afskedigelser har firmaet endnu ikke været i stand til at skabe balance i økonomien. Og der er ikke meget, der tyder på, at det bliver bedre. I fagforeningerne ser man mørkt på situationen. Allez, bon après-midi, bon courage. Der er ikke meget håb om, at tingene bliver bedre, og fagforeningerne mobiliserer. Pour nous, c'était bien d'acheter le Brésil. Ils nous ont dit pendant un moment que bon, c'est ce qui avait sauvé la France. Mais pour nous, les entreprises françaises, on constate quand même que depuis l'achat du Brésil, il y a quand même 11 sites sur la France qui se sont fermés. Donc on est quand même... la mondialisation, c'est un danger pour nous. Hein. Det kunne kaldes kyllinger uden grænser. Der er ingen spærringer oppe. Europa er rystet af de fremstormende lande og slår tilbage imod de svageste af dem. Den europæiske overskudsproduktion af kyllinger ender i Senegal, på Elfenbenskysten og i andre vestafrikanske lande. Overalt, hvor handelsbarrierer er blevet fjernet. Dem har verdenshandelsorganisationen WTO sørget for at få væk efter pres fra USA og Europa. Vejen er nu åben. For eksempel her i Kamerun. Landbrugsingeniøren Bernard Nyonga er en utrættelig forkæmper for Kameruns småbønder. Le poulet congelé, il vient d'Europe, mais de plus en plus d'Amérique latine. Et je vous fais remarquer que même quand c'est d'Amérique latine, ça passe toujours par l'Europe. Parce que c'est des poulets qui sont importés ici par des entreprises européennes qui ont délocalisé en Amérique latine. Donc on peut clairement dire que c'est des poulets qui viennent essentiellement d'Europe. Her finder man alle de billige dele af kyllingerne. Ben, vinger, gumper og forarbejdede biprodukter. Før kogalskabens hærgen blev dette brugt til fremstilling af benmel. Da det så blev forbudt som foder i Europa, fandt man et nyt marked i Afrika. Ça a eu un boom. Vous voyez, c'est un boom. Parce que passer de 60 tonnes en 1994 à 978 tonnes en 96, vous voyez déjà l'écart. Et puis à 22 154 tonnes en 2003. Vous voyez que c'est vraiment un boom. Et ce boom a été soutenu par la demande. Her koster en frossen kylling fra udlandet 30% mindre end en lokal kylling. Bernard Nyonga placerer hovedansvaret hos Kameruns regering.
Ved at adlyde WTO og fjerne importskat og moms på udenlandske kyllinger, har landet undergravet sit eget landbrug. Bunden er slået ud af markedet. Je fais l'élevage, je connais ce qu'on appelle l'élevage élevé. Je suis en faillite, je n'ai personne. Je vais aller me plaindre chez qui va me donner un apport, un secours de recommencer. Avant ici, vous avez 1, 2, 3, 4 étalages de plumage. Vous voyez qu'à l'heure où on parle, presque on a abandonné 3 étalages. Ça, c'est la situation. À la limite, cet endroit pouvait être un indicateur de la dynamique de l'élevage local. Plus les gens élèvent, plus les gens plument ici. Si ici, vous voyez comme cela est à l'heure actuelle où les gens ont abandonné, c'est la même chose en milieu rural. Kyllingeproduktion indebærer en lang kæde af jobs. Fra opdrætteren til kunden er der bonden, der dyrker den søde majs og sojabønner til fodret. Der er fragtagenten, salgsagenten, fjerplukkeren, ja selv kurvemageren. Over 110.000 jobs er forsvundet her. Sila Chomchoanke har opdrættet 10.000 kyllinger. C'est la première salle que nous avons construite il y a plus de 30 ans. Et comme les autres, elle est vide. C'est une vraie catastrophe parce que nous n'arrivons pas à entretenir nos familles sur le plan santé, école. Et nous sommes obligés de licencier nos employés. Som overalt i Afrika er kyllingeopdræt hovedsageligt en familieaffære. Men gennem længere tid har forretningsfolk bevæget sig ind i semi-industriel produktion. Og i dag har de bidt sig fast. Mamangilo var en pioner på feltet. Hun har opdrættet 20.000 kyllinger og anskaffet sig udstyr, der skulle gøre hende konkurrencedygtig. Nous avons été les premiers à tenter de fabriquer l'aliment du poulet. Donc nous avions une petite unité. Après cette unité, on a acheté ça en Belgique. J'ai beaucoup investi là-dedans. C'est de l'argent qui stagne comme ça. Pourtant, c'est moderne. Ça, c'est acheté en Europe, c'est importé. Donc, ils nous vendent ce qu'eux-mêmes ils utilisent là-bas. Moderniseringen gik hånd i hånd med den stigende efterspørgsel fra de voksende byer. Man måtte op i en højere standard. Dengang fik man ovenikøbet udviklingslån fra Valutafonden IMF og fra Verdensbanken. En 66, les Américains ont voulu nous amener les élevages très modernes. On n'a pas refusé parce qu'on ne voulait pas des équipements comme ça, mais on voulait apprendre. Et actuellement, nous maîtrisons l'élevage. Nous connaissons comment on élève correctement. Et beaucoup de gens qui sont venus même apprendre ici chez nous, nous avons formé des gens. Moi-même, j'ai des enfants qui sont formés en Europe, hein, des ingénieurs qui ne peuvent pas venir gérer cet élevage, alors qu'ils ont été formés pour venir continuer. Ça fait mal. Tu as formé ta progéniture pour un travail, il faut que ça évolue. Il faut que ça évolue. Donc moi, je ne veux pas pleurer, mais ça me fait mal au cœur. Parce que je perds énormément. Et la société perd aussi. Il faut dire la vérité aux gens. Bernard Nyonga fortsætter sin kamp. Over 10.000 forbrugere har allerede meldt sig ind i hans sammenslutning. Alors, qu'est-ce que nous avons fait? On a prélevé, tenez-vous bien, 200 échantillons de découpe de poulet congelés dans 6 villes du Cameroun.
Ce que vous lisez au tableau, ce sont les résultats du centre Pasteur, qui dit 83,5% de poulets congelés sont impropres à la consommation humaine. Il faut qu'on arrête cette importation, et par tous les moyens. Pour une fois qu'on a démontré que le poulet congelé était dangereux pour la santé, pourquoi le gouvernement n'arrête pas simplement et purement les importations? Parce qu'un État, un gouvernement a le droit d'interdire. Ça, c'est l'OMC. Mais quand il l'interdit comme ça, et il va voir la Banque mondiale pour négocier ce qu'on appelle les accords bilatéraux, la Banque mondiale va lui dire, pour que je t'accorde ce prix, il faut que tu ouvres tes frontières. Sinon, je ne te fais pas de crédit. Vous voyez ce chantage-là? Ved at ratificere WTO-aftalerne i Genève har Kamerun som mange andre lande sat sin lid til globaliseringen som udviklingsfaktor. Man har åbnet grænserne for import i håb om til gengæld at kunne sælge sine råvarer. Men her har man narret sig selv. Den globale økonomi handler ikke om solidaritet, men om konkurrence. Vil hans regering give op? Baner Nyonga bliver ved med at kæmpe. Han er rejst til WTO's hovedkvarter i Genève. Her vil han fremstille sin sag foran medlemslandenes repræsentanter. C'est tout le monde qui abandonne. C'est des petits aux plus grands. Regardez ces trucs abandonnés. Lorsque vous abandonnez, le fantôme de votre investissement reste. C'est-à-dire le poulailler reste. Chaque fois que vous passez à côté du poulailler, vous avez les remords. Et c'est ça le problème que vivent ces producteurs aujourd'hui suite à l'abandon de leurs différentes activités. Et on a trouvé le cas de figure où les gens ont détruit les poulets déjà sur pied. On a aussi rencontré des gens, des industriels qui ont préféré détruire les poulets que de les apporter sur le marché. Ça, je vous apprends. Det er et afgørende øjeblik. Reglerne for handel med landbrugsvarer skal genforhandles. Il faut oser. WTO forventes her at optræde som mægler. On n'est pas catégoriquement contre les accords de l'OMC. Mais tout ce qu'on demande, donnez-nous le temps. Donnez le temps à nos économies de pouvoir se préparer à faire face à la concurrence. Si on ne passe pas par là, et c'est par rapport à ça que nous demandons la suspension des importations, ou bien la restauration des différentes formes de barrières pour pouvoir sauvegarder et protéger le marché de proximité de nos producteurs. On n'a pas de choix. Il faut passer par là. Alors, dans un environnement où on a donc plusieurs... C'est-à-dire, on a des acteurs de... C'est un peu comme un combat de boxe où on mélange les gens de poids moyen avec les poids lourds. C'est un peu ça. C'est ça qui est faussé avec l'OMC à l'heure actuelle. Tout le monde est mis au même pied d'égalité alors qu'on n'a pas les mêmes moyens. On ne devrait pas être au même pied d'égalité. C'est ça le problème. Vous voulez qu'on fasse quoi, qu'on gagne quoi, qu'on attende quoi de tout ça? Vous voyez? Surtout que quand les décisions sont prises à ces niveaux, ça retombe dans le niveau du business. Et c'est le finance qui importe. C'est les affaires qui importent. Mais on ne peut qu'en souffrir. Vous avez déjà vu un homme d'affaires qui avait du cœur? C'est-à-dire dans les affaires, c'est-à-dire finalement, c'est ça le problème. Il faut gagner, il faut gagner, il faut gagner. N'importe où et n'importe comment. C'est dangereux. Dans les années 80, le Cameroun s'auto-suffisait alimentairement parlant à 90%. On a fait des études dernièrement, en 2001. La capacité d'autosuffisance alimentaire nationale du Cameroun aujourd'hui, aussi autour de 59%. Vous imaginez, vous voyez ça? Si on continue comme ça, comme les choses se passent aujourd'hui, notre souveraineté alimentaire, il faut l'oublier, elle est perdue. Kyllingekrigen er fuld af symbolværdier. Den handler blandt andet om hvert enkelt menneskes ret til at fremstille sin egen mad. Om retten til at overleve ved egen kraft. Stillet over for de industrielle giganter har thailandske småbønder sluttet sig sammen for at forsvare deres rettigheder.
แอฟริกามาต่างจากเขาเพราะเกิดไข้หวัดนกเนี่ยมันมีการฉวยโอกาสไข้หวัดนกเขาเอิ้นว่าโรคอภิวัตจักมาระใสขามโลกมาเลยโลกไปพุ่มแดดเลยผมคิดว่าฝ่ายชมรมนี่อนุรักษ์ไก่พันธุ์ไก่นี่ขันที่ย่อๆแย่สิผมว่าถือกลืนไปเลย Den thailandske regering har forberedt en lovgivning, der skal tvinge alt fjerkræ til at være lukket inde. Det vil kræve investeringer, som de små bønder ikke vil kunne få råd til. Jo Bam Rung, lederen af sammenslutningen, ejer en familiegård. Hele hans produktion er organisk. Han opdrætter svin, gæs, kalkuner og 300 kyllinger. ตอนกลางวันยังไม่ค่อยเห็นครับตอนกลางคืนจะมานอนตามต้นไม้ตอนนี้เล็กๆเป็นไก่ป่าเล็กไก่ป่าแล้วก็เป็นเกษตรแบบเกื้อกูลน่ะเมื่อไก่กินแมลงลดน้อยลงพวกตัวหนอนพวกแมลงลดน้อยลงพืชผักก็ต้องใช้ยาเคมีสารฆ่าแมลงต่างๆฉะนั้นไก่พวกนี้ก็สุขภาพดีไม่เป็นโรคไม่เป็นไรนะฮะฉะนั้นเราไม่รู้จักไข้หวัดนก Loven vil tilpasse kyllingeproduktion til de standarder, der gælder for de største selskaber. Det vil indebære en fremtidig standardkyllingeproduktion, og de traditionelle kyllinger vil forsvinde. คือถ้าเขาออกกฎหมายมาเราก็ต้องเป็นลูกจ้าง CP หมดทั้งประเทศเราอยู่ได้ยังไงเกษตรกรไม่ใช่ลูกจ้างนะฮะชาวนาไม่ใช่ลูกจ้างนะฮะชาวนาคือผู้ผลิตอาหารเลี้ยงโลกแล้วก็เป็นไม่ใช่ลูกจ้างหรือไม่ใช่ชาวนาเช่ารัฐบาลต้องออกกฎหมายคุ้มครองเกษตรกรรายย่อยเป็นสำคัญไม่ใช่ไปคุ้มครองรายใหญ่คุ้มครองบริษัทข้ามชาติ Ved at sælge deres organiske kyllinger på markedet, har småbønderne allerede gjort sig fredløse. Gennem mange måneder har politiet forbudt al transport af fritgående fugle. Lige ved siden af sammenslutningens stand kan man finde industrikyllinger. Det er en CP มาครับ CP ใช้ไก่เป็นตัวเมื่อกี้เป็นไงนะครับเอาตัวเดียวอะไรก็จะเอาละโตคือคนขายเนาะเสียบไก่มันแตกต่างกันยังไงอายุ45 วันอันนี้เป็นปีแล้วนี่อันนี้เป็นปีแล้วเนี่ยได้ปีกว่าแล้วนี่ได้ปีกว่านี่1 ปีอันนี้ 4-5 วันเห็นไหมมันจะอ้วนไก่ซีพีใหญ่กว่าแล้วก็อ้วนกว่าไก่พื้นบ้านจะไม่อ้วนอันที่แบบว่าโรงงานทำออกมาใช่ไหมคะนี่จะเลี้ยงอาหารมันจะโตเร็วกว่าไก่พื้นบ้านเรานะคะไก่พื้นบ้านมันจะหากินเองเราไม่ค่อยจะได้เลี้ยงอันนี้เราเลี้ยงเองอันนี้ได้โล3 ขีดนะคะโล3 ขีดอันนี้คือไก่บ้านคือไก่บ้าน120 บาท120 บาทนะคะนี่ในราคาอันนี้กิโลละ50นะคะกิโลละ50 บาทกิโล50อันนี้จะโล8 ขีดค่ะโล8 ขีดแล้วจะถูกกว่าค่ะ80 บาทI Thailand har myndighederne programmeret lukningen af 1,7 millioner landbrug, tilsyneladende uden skrupler. Hvad mener direktør Gilles fra CP om det? Des pauvres petits, à mon avis, ils n'ont plus l'avenir pour l'élevage. Surtout que, alors, de temps en temps, il a la maladie, il y a la grippe aviaire, alors il ne peut plus contrôler, il ne peut pas contrôler du tout. Non. Alors qu'est-ce qu'ils ont vous donné à faire à travailler pour vous? Alors non, ils ont changé de métier. Dommen er kommet som et lyn fra en klar himmel. Mr. Xi minder om, at hver eneste af de 700.000 kyllinger, hans selskabsgruppe slagter hver dag, er fra gårde, der tilhører gruppen. Men det kan ikke have sin rigtighed. De gårde, han taler om, kan kun producere 1/4 af dette antal.
Det kunne tyde på, at firmaet har underleverancer fra små producenter, altså at en stor del af kyllingerne vokser op uden for denne steriliserede verden. Et vanskeligt spørgsmål fra Mr. Xi. Yeah, no, but we have also the cooperative who work for us. No, cooperative is a contract farm. No. No. No, we don't have the contact farm. Just our own CP farm. Yeah. No, pretty much no. On a pris de coopérative. Ah bon? Oui, on a pris de tout est concentré dans notre propre ferme. Et oui, donc on ne travaille plus avec des fermes contractées. Non, fini, c'est fini. Spørgsmålet er, om Mr. Xi har hukommelsesproblemer, eller om han prøver at skjule sandheden. For få måneder siden arrangerede hans ledelsesgruppe en række besøg for en NGO på gårde, der arbejdede på kontrakt for selskabet, som Ngonrat familiens hønseri. เริ่มเฮ็ดมาได้ประมาณ3 ปีเฮ็ดกับCPได้3 ปีแล้วอุปกรณ์ต่างๆที่เฮ็ดฟาร์มนี่นะของเป็นงบประมาณของเจ้าของเองจ้ะแต่ว่าลูกไก่อาหารยาแล้วก็สัตว์บ้านทางบริษัทCPจะเป็นคนจัดส่งให้จ้ะลงทุนกับประมาณ 7-8 แสนนะจ้ะเพราะว่าพัดลมตัวนึงกับประมาณ10,000 บาทจ้ะเฉพาะพัดลม4 ตัวกับของละ40,000แล้วจ้ะตอนนี้ถือว่าเป็นหนี้เยอะไหมคะตอนนี้ว่าจ้ะกับประมาณ39แล้วจ้ะ6 แสน CP-gruppen forbyder dem at arbejde for andre, selvom de ikke har nogen garantier for regulære ordre. สัญญาปีต่อปีจ้ะเขาเลี้ยงแบบรับจ้างจ้ะไม่เป็นประกันราคาคือถ้าสัญญามันก็บ่ค่อยมีความหมายดอกจ้ะเพราะว่าถ้าเขาจะทิ้งเฮาก็ได้เพราะว่ามีปีที่แล้วนะแต่ยังไม่ลงรอบเดียวมันก็ขึ้นอยู่กับตลาดคือกันถ้าตลาดมันต้องการเร็วเขาก็จะหมุนไก่เฮาเร็วแต่ถ้าตลาดตกข้างมันก็จะหยุด Der er 10.000 små gårde på kontrakt hos dette store selskab. Under sådanne forhold, hvordan kan man så garantere, at de fugle, der sendes på markedet, kan spores tilbage til producenten? I realiteten hjælper småbønderne på deres egen bekostning med at nedbringe selskabets omkostninger ved udsving på markedet. I Frankrig har Michel Hardy gennem 10 år været på kontrakt hos et af de store selskaber i kyllingeindustrien. I dag er han selvstændig igen og driver økologisk landbrug. Quand j'ai pu arrêter la volaille, je l'ai arrêté parce que c'était pas possible de continuer dans des conditions comme ça. Vous dépendez totalement d'un système. Et c'est le système de l'intégration. Et à partir du moment où vous êtes intégré, vous n'êtes plus éleveur. Vous n'êtes plus que travailleur à façon. Et les éleveurs servent de variable d'ajustement. C'est-à-dire que si vous prenez l'entreprise, ils ont la force économique avec eux. Ils estiment que de toute façon, tu obéis ou tu fais ce qu'on te demande ou alors tu te vires. C'est-à-dire qu'on est capable de faire construire un bâtiment, un poulailler à un éleveur en lui promettant en monts et merveilles, puisqu'il faut voir ce qu'ils promettaient aux éleveurs quand ils leur ont demandé de faire des poulaillers. C'était des revenus qui étaient quand même vachement intéressants. Et puis après, on les soumet à des baisses comme on nous a soumis, nous, quoi. Da markedsprisen for kyllinger faldt i 2002, besluttede selskabet at sende sine tab videre til kontraktpartnerne ved at nedsætte deres udbytte. Michel Hardy sagsøgte selskabet og fik i sidste ende dækket sine tab. I de sidste 3 år har firmaet haft over 100 søgsmål og tabt dem alle. Michel Hardy er i dag aktiv i bøndernes sammenslutning. On commence vraiment à se poser des questions quand on voit qu'on est acculé aux dettes et à ne plus pouvoir en vivre. Et de se poser les vraies questions, c'est pas juste dire c'est la faute de l'autre, c'est voir pourquoi ça va pas, quoi. Et c'est vraiment, et pour moi, ce qui va pas, c'est ce type de production, tout simplement. Il ne parle pas de volaille aussi, ou si peu. Il parle de minerais. C'est rien d'autre. Parce que de la volaille, on peut en produire
en France, pour les Français, même à la limite au niveau européen. Mais quoi faire, aller exporter de la volaille au Moyen-Orient ou en Afrique? À moins qu'ils en aient vraiment besoin. Mais s'ils en ont vraiment besoin, il faut la laisser produire par des gens qui peuvent la faire bien chez eux. Il n'y a pas de partage dans ce type de production. Il n'y a aucun partage possible. Michel Hardy i Frankrig, Jo i Thailand, Nyonga i Kamerun og mange andre verden over. På hvert kontinent prøver folk at forsvare det traditionelle landbrug. I Kamerun har regeringen omsider givet efter. Stillet over for militante grupper har den genindført skatten på frosne europæiske kyllinger. Resultatet har kunnet ses med det samme. Il est 11h moins le cas, vous voyez qu'il y a encore des gens qui sont là pour, soit pour plumer, soit pour acheter, soit pour faire plumer leur poulet. Alors qu'avant, à 9h30, il n'y avait presque personne ici. Ça veut dire que la demande a augmenté, la demande au niveau des consommateurs ça a augmenté. Le sourire revient, quoi. Le sourire revient, comme on dit. Tout à fait, je vous vois sourire là. Tous ceux qui consomment le poulet là à l'heure actuelle, ils ne connaissent pas ce que c'est que la mondialisation. Ceux qui allaient vers le poulet congelé, ils ne savaient pas que c'est la mondialisation. Mais on les a amenés à abandonner le poulet congelé qui a arrosé le marché du fait de la mondialisation. Ça veut dire qu'on peut bien aller contre la mondialisation, on peut se battre. Ça avance. Ça avance. Comment tu vas? Ça avance. Ça avance. Comment ça fonctionne? Bien. Ah bon, hein? Ça a l'air d'aller. Il y a 6 mois, tu vendais combien? Et aujourd'hui, tu vends combien? Il y a 6 mois, je vendais 50 poulets par jour. Maintenant, je nage à plus de 150. Il y a un changement. C'est net. Beaucoup de clients, la clientèle de restauration qui est habituée avec les cas de poulet congelés, ils reviennent déjà vers nous. Oui. Il y a un changement, on ne cesse de m'appeler pour les commandes. Forholdene bliver gradvist bedre. Alligevel opretholder Bernard Jonka pressionen. Den skrantende produktion har brug for at blive hjulpet i gang igen. Oui, bonjour. Ça va? Ça va bien, merci. Merci. Ok, merci. Oui, monsieur l'inspecteur, est-ce qu'on peut compter vraiment sur votre soutien pour qu'on puisse solutionner ce problème, les importations de poulets congelés? Vous savez qu'on n'importe pas tellement pour notre plaisir. Si notre national aujourd'hui remonte et montre ses capacités réelles, il n'y a aucune raison que le gouvernement importe des poulets. Mais tant que cela n'est pas sûr, tant que la population risque de se retrouver en situation de pénurie, le gouvernement fera appel forcément à ces produits afin de satisfaire la demande de la population. Mais il y a problème. Oui. Là où il y a problème à l'intérieur de la filière, les agriculteurs ont investi massivement et c'est ainsi que beaucoup d'agriculteurs ont perdu dans cette opération. C'est ça qui les pousse aujourd'hui à dire ceci. Pour que nous reprenions avec les investissements, il faut qu'on obtienne de la part du gouvernement l'interdiction qui constitue pour nous une garantie. Qu'ils prouvent aujourd'hui qu'ils sont capables de produire et satisfaire la demande nationale. Et le gouvernement abusera, certainement. Je vous remercie, Monsieur le Président. Mødet får en brat afslutning. Moi, je trouve que ces propos, si vous les trouvez durs, moi, je les trouve plutôt irresponsables, ces propos. Un ministère de l'élevage a pour objectif d'accompagner les producteurs en ce qui concerne l'élevage. Mais voilà qu'on a en face de nous un ministère qui se bat plutôt pour protéger les importations. Ça, c'est le monde à l'envers. Or, ils ont choisi la solution de facilité. Nous, aujourd'hui, on est convaincus qu'il faut subventionner l'agriculture au Cameroun. On ne peut pas faire l'économie de ça. Les paysans en milieu rural sont tellement abandonnés à eux, ont tellement reculé que si on attend qu'eux se relèvent d'eux-mêmes, c'est impossible. Donc, on est là au cœur de la problématique de la souveraineté alimentaire. Notre souveraineté alimentaire est bradée. Imaginez-vous, si on est incapable de nourrir ces populations, qu'est-ce qu'on peut alors faire? Parce qu'en fait, quand on parle de développement, un pays commence à se développer à partir du moment où il est capable de nourrir ses populations. Mais est-ce qu'on peut vraiment changer le cours des choses? C'est un combat sans fin, mais je dirais un combat sans résignation. Un combat sans fin et sans résignation. Je dis combat sans fin parce que la mondialisation a une force telle que c'est difficile de résister.
Mais ce n'est pas parce qu'on ne peut pas résister à la mondialisation qu'on doit être résigné. Il faut qu'on se batte pour sauver le peu qu'on peut. Under verdens fødevaretopmøde i 1996 vedtog alle deltagere at gøre deres bedste for, at et hvert land kan få mulighed for fødevareuafhængighed. Det drejede sig om den enkle og fundamentale frihed til at producere og spise for eksempel kylling. Velkommen Christian Friis Bach, international chef i Folkekirkens Nødhjælp, men det er nu ikke i den egenskab, du er her i dag. Det er som landbrugsøkonom. Du har igen med en årrække fulgt med i globaliseringsforhandlingerne og WTO og de her ting. Er det ikke grotesk, at fattige bønder i nogle af verdens fattigste lande ikke er i stand til at konkurrere? Jo, det er det. Og især fordi her kunne vi virkelig gøre noget ved fattigdommen og skabe udvikling, hvis vi kunne støtte de her fattige landmænd rundt omkring i verden. Men de bliver ramt af 3 ting, som vi hørte om. De bliver ramt af, at vi har støttet vores landmænd, produceret for meget, sendt det ud på verdensmarkedet, det har udkonkurreret dem. De har været ramt af, at vi har lukket vores markeder, så de ikke har kunnet eksportere til os. Og nu rammes de af det, man kan kalde nye handelsbarrierer, nemlig hele fødevarestandardsområdet, nemlig at vi stiller flere og flere krav til fødevarestandarder og sporbarhed. Når vi går ned i brusen og kigger på en kylling eller en appelsin eller hvad det nu er, så vil vi vide præcis, hvor den er kommet fra, hvis der er et eller andet galt med den. Og det kan man ikke gøre, hvis du har 10.000 fattige bønder i Kenya eller i Kambodja eller i Kamerun, som skal lave det. Så kan du ikke have den her sporbarhed, og derfor de små, de bliver koblet ud. Nu så man jo her i Kamerun, at folk havde investeret i moderne udstyr, så de kunne komme op på europæisk standard, men det havde jo så åbenbart ikke hjulpet det meget, fordi de står tomme i dag, og de har gælden, ikke? Men altså, hvordan kan det være, at de ikke er i stand til at komme ind på markederne selv med sådan nogle rimelig store enheder? Ja, man kan sige, altså det helt groteske er jo, at vi ofte har brugt udviklingsbistand til at hjælpe dem med at få gang i produktionen, og nu er de så i gang, og nu holder vi dem så ude, ikke? Så vi giver med den ene hånd, og hele den problemstilling er virkelig sat på spidsen, og det er også en meget alvorlig problemstilling. Men problemet, altså det er selvfølgelig, ja, vi har handelsbarriererne, de bliver heldigvis brudt ned, men så kommer de her nye handelsbarrierer, som handler om miljø, fødevare, sundhed, sygdomme. Og det er meget vanskeligt, og der bliver flere og flere eksempler på det. Altså det handler om aflatoxin i nødder, det handler om små pletter på appelsinerne, det handler om reglerne for roser. Når vi importerer roser, så skal vi tjekke, om de er syge, og de ikke smitter vores roser. Det handler om fugleinfluenza og alle mulige andre sygdomme. Og det er jo en alvorlig problemstilling, fordi man kan sige, det etiske problem her er jo også, vil vi tillade en øget risiko i Europa, der måske endda kan føre til tab af menneskeliv, for at støtte fattige landmænd rundt omkring i verden, som så til gengæld kan redde nogle menneskeliv derude. Det er en alvorlig etisk problemstilling, og den er svær at løse. En af de mekanismer, man har i de lande, det er jo så de der import-told, som vi hørte om. Kamerun har så genindført noget af det igen. Ja. Men er det vejen frem, eller hvordan kan man forestille sig det? Det er jo sådan tvækket svært, ikke? Ja, det er så den anden side af det. Det handler så ikke så meget om, hvad de kan sælge til os. Det handler mere om, hvad vi smider i hovedet på dem. Og kan de beskytte sig mod det? Og det skal de have lov til. De forhandlinger, man har internationalt nu i Verdenshandelsorganisationen, har man netop forhandlet om det, man kalder en fødevaresikkerhedsklausul, som handler om, hvis et fattigt land siger, vi bliver nødt til at beskytte os, fordi vi skal sikre, at vi selv kan producere de her ting, og det er meget vigtigt for vores landbrug, at vi selv producerer vores kyllinger, eller tomater, eller majs, så må de beskytte sig. Og det er en rigtig regel at have, det skal de kunne. Men problemet er selvfølgelig med toldsatser. Hvis man har en høj toldsats på kyllinger i Kamerun, så er det godt for landmændene. Det så vi, de blev glade. Men hvad med alle de fattige inde i slumkvarteret? Hvad med alle dem, som ikke kan producere mad nok i Kamerun? De var jo glade for de billige, at de fik smidt alt det her billige mad i hovedet fra Europa. Så på den måde, igen er der her et dilemma. Og typisk er det jo sådan, at toldbarrierer er ikke et særligt godt redskab til at løse problemerne med. Det var langt bedre, men hvis man i de her lande sagde, ja, vi har nogenlunde åbne grænser, men til gengæld støtter vi vores landmænd. Vi hjælper dem med forskning, så de får de nyeste afgrøder og de nyeste produkter. Vi hjælper dem med infrastruktur, så de hurtigt kan transportere deres varer til havnen eller ind til det lokale marked. Vi hjælper dem med uddannelse og rådgivning, så de hele tiden bruger de rigtige produktioner, så de kan leve op til alle de her nye standarder. Det var den bedste måde at hjælpe dem på. Jo, men er det ikke lidt urealistisk i for eksempel Afrika? Der er jo ikke meget infrastruktur, og der er heller ikke rigtig logistiske muligheder for
for den del af det, vel? Præcis, og derfor så er Afrika er det for sent for Afrika, kan man sige? De er særlig hårdt ramt af globaliseringen. Ja. Det er de helt sikkert. Produktionsomkostningerne på mange ting i Afrika er faktisk højere, og typisk højere end i Asien. Det var også derfor, vi så, hvordan de i Asien tordnede frem. På rigtig mange ting, det gælder for alt fra skjorter til kyllinger, mens de i Afrika, det er meget dyrt at transportere ting. De har ikke ordentlige systemer. Det kommer til at hænge ned i havnen, fordi de ikke har nogen ordentlige havneprocedurer. Og der er en rigtig mange ting i Afrika, der gør det for dyrt. Og derfor bliver Afrika rigtig hårdt. Og du har set, i det sydlige Afrika har du set altså deindustrialisering, simpelthen fabrikker, der kollapser, industrier, der bliver væk, fordi de ikke kan klare sig i globaliseringen. Ja. U-landene gjorde jo oprør, eller har gjort oprør under de sidste WTO-forhandlinger om verdenshandel. Så er det gået lidt frem og tilbage siden. Men hvor står de forhandlinger egentlig i dag? Du har fulgt dem nøje ved. Ja, de går meget dårligt. Og man kan sige nu, det man ellers udråbte til i Doha i år 2001, da man startede de her forhandlinger for alvor, der sagde man, at det her skal være en udviklingsrunde. U-landenes problemer skal være i centrum. Det, der så er sket, er til gengæld, at de rige landes interesse så faldt betragteligt. Og det har været meget svært at indfri U-landenes forventninger. For de havde forventninger om, at nu skulle vi have gjort noget ved landbrugsstøtten i den rige del af verden, så vi ikke udkonkurrerer dem på ulige vilkår. De skulle have åbne markeder, og det skulle være en runde nu med U-landenes problemer i centrum. Og det har været svært. De rige lande har som sagt mistet interessen, kan ikke levere. Forhandlingerne er brudt sammen. Det er jo også de rige lande, der har sat tempoet i globaliseringen, må man sige, og gør det stadigvæk. Er det simpelthen bare gået for stærkt for en lang række lande? Jo, men der er også en række muligheder for de fattige lande. Det skal man ikke underkende her. Og vi så det jo i Asien. Der var 20.000 arbejdspladser på fabrikken, og de kvinder er gladere for at være der, end de måske ellers ville have været, hvis de skulle have været i endnu værre forhold og ikke haft et arbejde. Så der er bestemt også muligheder i globalisering. Det er tempoet, det nogle gange kan være svært med, og det er det her med, at handel er ikke nok. Det er ikke nok bare at åbne markederne og tro på, at frihandel, så bliver alle mennesker i hele verden glade og rige og lykkelige i løbet af kort tid. Sådan er det ikke. Der er tabere, der er vindere, og dem så vi i udsendelsen her. Vi så dem, der tabte. Vi så dem, der vandt. Ja, det er jo så de små, der kommer i klemme. Nu, hvilke signaler mener du, at Nobels fredspris sender ud til den fattige del af verden? Jamen, det sender jo det store billede her. Det her med, at tingene hænger sammen. Og hvis ikke vi formår at håndtere de her problemer, så får vi mere fattigdom, ulighed. Fattigdom og ulighed, det bidrager til at skabe konflikter, og dermed så kan vi få en mere ustabil verden. Så handel, bistand, hjælp til fattige småbønder, det er noget af det vigtigste, hvis man ikke bare skal skabe udvikling og vækst lokalt, men også i det helt store billede skal skabe en mere fredelig verden. Og det var det billede og det signal, som Nobels fredskomité her... Så man kan sige, at Nobelkomiteen sender en meget kritisk signal til globaliseringens dynamoer, om at så må sige, at nu skal vi til at tænke i andre baner. Jamen, de siger i hvert fald, at det er ikke nok. Det er ikke nok bare sådan lige at sige, frihandel, så går det hele. Der skal støtte til, og man skal nu, at der er masser af fattige mennesker, og det er jo det, de laver i Grameen Bank, som har fået den her Nobels fredspris, som ikke kan komme ud af fattigdom, fordi de har ikke skøde på deres jord, de har ikke et uddannelsesbevis, hvor de kan vise, at de har gået 7 år i skole. Derfor kan de ikke låne penge, de kan ikke komme i gang, og så bliver de udsat for den her barske internationale konkurrence. Og det, de gør i Grameen Bank, det er jo netop troen på det enkelte og ressourcerne i det enkelte, der siger, jamen alle kan kæmpe sig ud af fattigdom, hvis de får chancen. Men det gælder, altså, derfor skal der både bistand, der skal både handel, og der skal lån til verdens fattige lande og fattige mennesker. Og så skal de bevare retten til at kunne lave deres egen mad, og være selvforsynende. Ja, altså ikke nødvendigvis selvforsynende, men de skal have retten de her lande til at sige, jamen nu vælter globaliseringen ind over os, nu bliver vi nødt til at beskytte os i en periode for at sikre, at vores produktion kan bygges op, og vi så kan komme ud og konkurrere. Og det er jo det, vi har gjort i mange rige lande. Altså, det er det, man kalder... EU. Ja, og det er det, man kalder sådan nogle direkte oversat, kalder man det babybeskyttelse, ikke? Man skal beskytte de små industrier, så vokser de så op, og når de er klar, slipper vi dem ud på verdensmarkedet. Det har vi meget gjort. Det skal ulandene selvfølgelig også have mulighed for. Og men man må sige, altså handelsbarrieren igen er ikke altid det bedste. Det bedste var, hvis vi kunne støtte virksomhederne direkte, støtte landmændene, rådgivning, bedre veje, bedre sorter til korn, bedre kyllinger. Kunne vi hjælpe dem med det, så ville det være den bedste metode. Men kan vi ikke det, så skal de have lov til at beskytte sig i en periode, vokse sig stærke, og så komme ud på et verdensmarked. Ja. Ja, tak. Tak fordi du kom. Det var så, hvad vi havde at gøre godt med i dag. Vi melder os igen i næste uge. Jeg behøver vel næppe at se samtidig og samme sted. Men det med tidspunktet skal man nu tage med et gran salt, hvis man vil se vores genudsendelse sent onsdag aften. Det svinger en hel del, så kig lige efter i tv-programmet. Tilbage kun at sige tak for nu, og på gensyn.
foråret bad vi danskerne sende deres fantastiske fortællinger ind til os. Nu vil et hold forfattere bruge 9 af de bedste historier som inspiration til en helt ny fortælling. Man kan da ikke love, at man laver en fortælling. Hvis jeg ikke får nogle ord forærende her, så vil det være ligesom at skulle føde uden at have vejer. Der er også ikke meget forfatter at se, men lige om lidt så kommer der et lysglimt, og så er der et mirakel til stede. Følg den kreative proces i fantastiske fortællinger fra søndag 20:30 på DR2. Jeg har ikke lovet en skid. Tag med DR2 Tema i fodsporene på det, der engang var landets største parti. Hvis ikke man som socialdemokrat kan blive socialt indigneret, jamen så har man allerede der mistet noget af det socialdemokratiske gnist. Før Dansk Folkeparti kom til, der var jeg allerede træt af Socialdemokratiet. DR2 Tema fælder de tidligere kernevælgeres dom over det gamle Arbejderparti. Som jeg oplever Danmark, så er de fleste af os jo socialdemokrater på en eller anden måde i hjertet. Når jeg ser et rødt flag smælde. Lørdag fra kl. 20 på DR2. Jeg snakker meget hårdt altså, og højt overfor med mine kunder. Altså, jeg tillader mig mange ting overfor mine kunder. Og det ved jeg godt, hvad jeg mener. Og det ved jeg godt, jeg har da ikke noget ondt overfor dem. Altså, men de kan godt tåle mig. Så, men som regel, når tyrkerne, altså eller de gamle, den første generation, når de snakker tyrk, så tror man, at det er ballade, ikke? Men det er en tradition. Gel. Var. Sula خودت تو جاری. Cari yok. Bana dert değil. Oruç tutmuyorsan başkasına saygın olsun. Ya sen oruçlu musun? Tabii canım. Kim oruçlu değil? Müslümandan başkası oruçlu değil. Kes. Tuvar mı? Ya tara anlatmış kim? Ama sulu he, sulu görsün. Her şey bilsin. Ya her şey sulu bilmesine gerek yok. Ben suluyu ne yapacağım? Bir dakika ya. Çar sala ber ve para ekil viyum. Tamam mı? Çar sala ber ve çar hazır ekil viyum. Müjder kız ber ve doy. Kurban koyayım. Hakan para ver. Ya bugün ha yarın. Ha bugün ha yarın. Hakan yarın sen bu parayı ne demin? Tamam lan geliyor. Ameliyattan olacak da sigorta olacak. Neyse son kurban koyayım var ya sen dürüst ol. Allah senin işini halleder. Bir kalmaya kabahatın. O koltuğa bismillah. Siyah hazır mı peşine tane? Ya tücü beden. Mugu tamam. Siyah hazır. Mugu tuvana çağırka.